Godmorgen. Så er det onsdag. Den er lidt i 9. Onsdag, fredag. Så er der ikke lang tid til på fredag. Min førtidspension kommer fredag. Og jeg har sovet for sent igen. Jeg lavede pizza i nat. Jeg sad og spiste pizza kl. 1 om natten. Det fik jeg vist uploadet. Men lad os få noget luft ind. Yes. Men onsdag i dag. Men jeg vejer mig først fredag den 27. maj. Så der er jo lang tid til. Så jeg skal lige ind i min... skal ind i min diætrytme igen. Det må jeg jo gøre fra i morgen. Altså diæt med pizza og franske hotdog og sådan noget. Det er nok ikke så godt. Så jeg fik min pizza i går. Jeg må lige vente med det om et måned til at være der igen. Det er meget flot vejr igen. Meget, meget flot vejr. Jeg burde tage et eller andet sted hen, ja. Nej, jeg vejer mig næste gang fredag den 27. 5. næste måned fredag. Så der er jo lang tid til, så... Men det er så onsdag nu den 27. I overmorgen kommer min førtidspension. Jeg har lavet budget. Jeg har lavet budget. Så skal jeg så bare vente på, at der kommer nogle penge. Og komme igennem weekenden og få betalt. Kunne jeg godt tænke mig at få fat på min... altså sådan sæt der med to og det store der. To små kasser, det er 300 kroner. Godt være, jeg skulle gøre det, men lad mig lige få mine penge først. Om jeg kan lokke min gamle mor til at hente det. Nå, hvis jeg kan få to kasser, de store der. To små, så kunne jeg få pakket en lille smule mere ned. Noget af det her. Få noget af det væk der, så jeg også får de kasser væk, så jeg ikke har noget stående i hjørnerne her. Jeg vil ikke have noget stående der. Og skal også have kigget alt det tøj igennem jo, fordi nu har jeg jo tabt mig 23 kilo. Jeg har cowboybukser der for 15 år siden, der ligger der et eller andet sted her. Jeg har bukser og sådan noget, man kan så ikke passe det endnu. Yes, men lad mig nu se, om jeg kan få min vægt mere ned. Jeg kan få min vægt, der skal ned lidt under 100. Min vægt er stadigvæk meget høj. Så lad os lige prøve det, fordi jeg får nogle, jeg får overskud til alt muligt andet. Hvor længere min vægt kommer ned mod 80 kilo, hvor mere overskud får jeg at tage en mulighed. Nej, jeg må også se mere normal ud. Altså sådan med min kropsmasse, hvis jeg vejer under 100. Selvom jeg kommer ned på 98 kilo, jamen så vil jeg stadig være overvægtig. Men selvfølgelig ikke på den samme måde som 37. Altså selvom jeg taber mig 10 kilo, så vil jeg nok have en stor mave også. Yes, men jeg har ikke noget at lave i dag. Så jeg vil fortsætte med, hvad jeg lavede i går, da jeg faldt i søvn.
fortsætte med at se det der video på på YouTube. Star Citizen video. Jeg skal kigge min Twitter konto, skal jeg kigge mere igennem. Gamle ting jeg har fulgt det. Så jeg tror ikke rigtigt, jeg vil lave noget i dag. Jeg bare ligger og glo YouTube. Men det er meget fint vejr derude. Jeg burde lige smutte ud igen og gå en tur. Det finder jeg ud af. Gider jeg altså ikke lige nu.